Velkommen tilbage. Rumskibe, rumuhøre, rummand i trikot og spidse ører. Det er kultserien Star Trek. Og Star Trek, det er ikke forbeholdt teenager og børn. Over hele verden, der findes der fanklubber for de såkaldte Trekkies. I Danmark, der har vi også en af slagsen. Og på lørdag, der holder de i Odense Star Trek-træf. Vi har besøgt to af medlemmerne. Godmorgen. Velkommen til jer, Christa Iselin og Andreas Terp. Tak. I er jo to fuldvoksne mennesker. André, du er gift, og Christa, du er bedstemor. Er det ikke sådan lidt fjollet, måske, at være Star Trek-fan? Jo, selvfølgelig er det smadret fjollet, men det er ikke meget mere fjollet, end at gå til fodbold om søndagen. Det synes jeg i hvert fald ikke, det er. Altså, det er jo hygge at sidde og kunne se noget god underholdning på tv og samles omkring det og synes, det er skægt. Ligesom at man kan gå til fodbold om søndagen og synes, det er enormt sjovt. Så nej, mere fjollet end fodbold synes jeg egentlig ikke, det er. Så det er en slags hobby? Kan man sige det, Christa? Det er det jo. Ja. Det er det. André, det er dig, der har stiftet den forening, der hedder Trekkes.dk. Hvad er det, der fascinerer dig så meget ved det univers, som Star Trek er? Altså i bund og grund er jeg jo en lille dreng indeni, der godt kan lide små flyvende rumskibe. Og et eller andet sted godt kunne tænke mig selv at have siddet deroppe, ikke? Jeg ved godt, det ikke kan lade sig gøre, og det er jo kun fantasi. Men det fascinerer utrolig meget, det der med at flyve gennem rummet og møde måske nogle andre racer og sådan noget. Det synes jeg er smadret skægt at sidde og se på fjernsyn. Og tænk, hvis det nu kunne have været mig. Det ved jeg godt, det ikke kan, men... Kunne det lige så godt have været Star Wars, der fascinerede dig? Hvorfor? Hvor I ligger en stor forskel? Altså, hvis du spørger mig, så handler det om, at Star Trek er science fiction, og jeg synes, at science fiction er smadret sjovt. Star Wars er eventyr. Det foregår så bare ude i rummet. Det kunne lige så godt have været på i riddertiden. Er du enig i det, Christa? Ja, stort set er jeg nok. Altså, jeg kan også godt se Star Wars, men jeg har slet ikke den samme holdning til Star Wars som til Star Trek. Ikke på nogen måde. Du er medlem af foreningen Trekkes.dk, som tæller, altså må have lov at sige, 700 medlemmer, og startede i 96. Hvad får du ud af at være med i den forening? Jeg får utrolig meget ud af det, så jeg har fået en meget, meget stor vennekreds, og hvor det fælles udgangspunkt, det er jo så selvfølgelig at den fælles interesse for at le sammen over den unikke humor, der er i Star Trek, for den er unik. Altså, det er ikke den der dåselatter-humor, fordi humor bygger mange gange på de karakterer, de spiller. Og så samtidig netop altså, at man får den der vennekreds, som gør, at det bliver bragt meget længere ud hen ad vejen. Du har også været så heldig, så du har mødt nogle af skuespillerne. Lad os lige se et billede. Hvem er det, du er sammen med her, Christa? Hun hedder Marina Sirtis og spiller med i The Next Generation som counselor Deanna Troi. Hvor fik du lov at møde hende? Det var i Bremen. Så det er ikke bare sådan, at I mødes hjemme i lille Danmark? I tager også ud nogle gange og opsøger? Vi tager ud på de der conventions indimellem, ja. Det er halvdyrt, men det er sjovt. Ja, er det en dyr hobby? Altså, hvis man bestemmer sig for at tage på de der conventions, så kan det godt blive en dyr hobby. Fordi så er man jo derude, hvor det ikke kun drejer sig om hotelophold og mad, og selve konbilletten, den er også dyr. Men når man så kommer ind på det der marked der med alt det der merchandise der, så skal man altså helst have nogle meget, meget sorte solbriller på, og hænderne bundet på ryggen eller noget af den stil. Men det har givet dig mulighed for ikke bare at møde én skuespiller, men også herren her? Jeg har mødt utrolig mange. Det er så Dwight Schultz, som spiller Lieutenant Barclay, også i The Next Generation, og så er han med i et par afsnit af Voyager også. Og ham har du fået lov til at få en rigtig lang snak med? Nej, det var ikke ham. Nej, det var ikke ham? Det var ikke ham, nej. Men det var en, der hedder J.G. Hertzler, som jeg har fået et rimelig godt forhold til, ja. Hvad siger dine børnebørn og din familie til, at mit barnbarn siger ikke så meget nu, når jeg er kun 4,5 måneder, så... Nej, det kan næsten lyde hen af sproget, som måske, altså... Ja, nogle gange. Det kan godt være, I kan forstå hinanden så på det der kabla. Men din familie, hvad siger de? Altså, de siger jo ikke så meget. Altså, min mand, han ryster lidt på hovedet af mig en gang imellem. Min datter, hun sympatiserer til hver tid med sin mor. Ja. Altså, hvis hun lige pludselig ser i fjernsynet, der kommer noget med Star Trek, eller hun hører noget i radioen eller noget, så har jeg hende i telefonen lige med det samme. Noget af det merchandise, du taler om, det er blandt andet den her bog, som du fortalte mig, før vi gik ind, så fortalte mig, at I var 4, som var vilde for at få den her bog. Ja, der var 2 eksemplarer, og I endte med at måtte trække lod. Ja. Så meget rift var der om.
at have den her stående hjemme i bogreolen? Ja, ikke med, altså ligefrem rift, altså det var jo mere sjov, ikke? Ja. Altså, at vi sad, man siger, gejlede hinanden lidt op, ikke? Det gør man jo, når man lige pludselig sidder der. André, du har taget nogle ting med, som er noget af det der såkaldte merchandise. Kunne du ikke prøve at fortælle mig, hvad det er? Altså hvis vi starter herover, der er et lille ur med et billede af en såkaldt Borg. Det er en af de rigtig grimme uhyrer inde i Star Trek. Og så sagde du i øvrigt også til mig, at det her, der er vi henne i den pænere ende. Det er klart i den pænere ende af merchandise-afdelingen. merchandise. Man kan også få toiletsæder med et billede af kaptajnerne på. eller sengetøj. Man kan få det hele. Så har jeg taget en lille modelrumskib med af rumskibet Enterprise. Som selvfølgelig står højt placeret inde i stuen blandt trofæer, måske? Det bliver den gang bliver malet. Ja. Det er den ikke helt blevet endnu. Og så har jeg taget en uniformstop med, som man går i Star Trek. Og så man kan vinde på lørdag? Den kan man simpelthen også lige vinde på lørdag. Hvad skal I lave, når I samles på lørdag til det her træf? Vi skal faktisk lave vores form for fastelavn. Vi har kaldt det holodeck. Og det kan man oversætte med en lidt fantasiverden. Så vi mødes i Odense, rigtig, rigtig mange mennesker, hvor rigtig mange også er udklædt, for at ikke slå katten af tynden, men for at være sammen og være klædt lidt ud og have det lidt sjovt. Og spise Star Trek mad. Og spise Star Trek mad, ja. Vi skal over til noget andet mad, så jeg vil have lov at sige tak, fordi I kom. God fornøjelse på lørdag. Og så kunne jeg måske snart for at sige tak, fordi I kom, sige kabla. Kabla. Tak. Hvad var det for et sjovt lyd? Det var et sprog, det var ikke en lyd. Det betyder succes på klingonsk. Gør det? Og det hed hvad? Kabla. Okay.